Velkommen til Små Artister. Og så vil jeg overlade ordet til Anders, som er vores vanlige... Hej. Spredtalmejser. Jeg overvejer, at vi skulle se, om jeg kunne spille melodien her fra, med Brian og det hele. Fra computer, fra den elektriske computer. Har du en elektrisk computer? Min, den er 100% organisk. Ja, det er forskellen på os to. Skal jeg vente på det, Mads? Eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Ser vi, hvad der sker, den spiller om det så. Altså, Søren, du har en idé om, at det kunne komme med. Og nu vil jeg lige sikre mig, at de her mikrofoner lyder rigtig lydfølsomme. Skal vi være meget tæt på dem, for at det fungerer? All right. Så bliver jeg nødt til lige at tage dem her på også. Det er sådan. Det ser så godt ud, det der, Anders. Du ser så dejlig ud, mand. Jamen, det er godt. Jeg håber, der er nogen, der lige tager billedet af, sådan, så vi kan forevige det. For det er som en once in a lifetime, tror jeg. Jeg tror lige, jeg vil have fri kvast, ja, som man siger i nisseverden. Ja, det går jeg også ind for. Der er ikke noget bedre end fri kvast. Godt. Mads, jeg gider ikke at vente på din jingle. Jamen, så velkommen, ja, til Små Ateister live indspillet til Gudløs Torsdag. Og lad mig indledningsvis lige spørge, hvor mange af jer har hørt en udgave af Små Ateister før? Prøv at klappe en gang, så er det nemmere at høre. Okay, fedt. Tusindvis skal jeg høre. Det er godt trick, Anders. Så er der i hvert fald nogen, der har, og lidt ved, hvad vi går ud på. Det er jo, at mig og Simon kender I nok, til jer, der ikke har hørt podcasten. Det sidste medlem af podcasten er Mads Ahula, som er medlem af Humanistisk Samfund. En sådan slags grå eminence på det her projekt. Og lad os understrege, medlem af Folkekirken. Også det. Hvilket Mads tit får at høre på i podcasten. Og så er historiker. Og historiker. Og engelsklærer. Og den dybe hverdagsfilosof. Ja, den dybe hverdagsfilosof. Ja. Lommefilosof. Så når vi sådan ligesom sidder og tænker, vi mangler lige 12 minutter om et eller andet, så spørger vi Mads om noget. Og det er lige meget, hvad det er. Så er der lige... Og så bruger jeg 12 minutter på ikke at blive enig med mig selv om, hvad jeg mener. Ja, præcis. Forklare os ligesom det dybere plot i Mean Girls og den slags. Det er det, Mads kan. Der er stadig ikke nogen, der ved, hvad Mean Girls er. Jeg ved det for eksempel ikke. Det er en film. Ja, det er en men, film. Okay, men lad os... Snævre referencer kommer der gerne nok af. Det, jeg, vi håber alt, på at lave... Snævret, det vi håber på at lave med jer i dag, Simon. Det bliver en sådan lidt en års... kavalkade af, hvad vi har talt om. Det bliver også en lille smule af de aktuelle emner, og så selvfølgelig spørgsmål fra jer. Og så, jamen altså, håbet er jo simpelthen, at I bliver ellevilde med Små Artister. Podcasten, jer der ikke har hørt den før, så I begynder at abonnere. Der er måske også nogen, der stadig sidder og tænker, hvad frick er en podcast? Men det må vi tage bagefter. Det er en slags radioprogram på internettet. Til de, der skulle være i tvivl. Hvis I kan huske amatørradio fra gamle dage, så er det næsten lige så godt. Vi håber stadig på, at Radio Karen vil tage os ind søndag formiddag. Men der er stadig... På en god dag. På man en kan god drømme. Dag. Men det, jeg tænker på, at vi noget af det, som vi slås med, og som vi kan starte med at tale om, det er den her ballade med at tale om religion fra et ateistisk perspektiv. Fordi vores problem er jo altid, at vi skal tale om religiøsitet, helt over fra den fundamentalistiske fløj, hvor at der er en Gud, han er personlig, og han intervenerer dagligt med folk og deres liv. Og det er ham, der er årsagen til alting, og også har æren for alting. Ikke så meget skylden, den har man selv. Men altså den der form for Gud. Og så helt hen til den meget abstrakte folkekirkekristne, uhåndgribelige kraft i universet. For ikke at snakke om, man skal også forklare agnostikerne, hvorfor man overhovedet gider at tale om Gud. Lige præcis. Nå, men balladen er for os, hver eneste gang vi taler om noget som helst på det her spektrum, så er nogen, der er et andet sted på spektrummet, klar til at forklare os, at vi ikke forstår deres religion. Lige snart vi taler om homohad over på den her side, så står den her fløj klar til at sige, ej, sådan er kristendommen for eksempel. Slet ikke. Og lige snart vi taler om Bibelen i en fiktiv eller symbolisk forstand, så står den her fløj klar til at sige, hold kæft, I har ikke forstået noget som helst af det hele. Og det vi oplever med små ateister, det er, at... Det er præcis det samme, der sker, når vi har udgivet et afsnit. At det kan være enormt svært at favne det hele, og samtidig også sørge for, at det er interessant for lytterne, fordi det er mest bare os tre, der har den fetish, at vi kan lide alt inden for det spektrum. Vi synes, det er pisse spændende at snakke om. Altså, det er jo noget, der, vi går fuldstændig fri af det.
kan man sige, ikke? Så vi har ryggen fri, så vi kan rode os ind i en hvilken som helst teologisk diskussion, og det har ingen betydning for os, fordi vi taler om de andres religion, ikke? Mm. Det er det smukke ved det. Med respekt, altså trods alt, ikke? Med respekt. Må jeg lige komme en kommentar til det der, bare lige for... Ja. Altså, jeg har opdaget et paradoks, og det er, at her i Danmark, hvor folk tænker så sekulært, som man nu engang gør, glem hvordan samfundet er indrettet, for det er bestemt ikke sekulært, men hvordan danskerne er sådan sekulære, der er vi nødt til som ateister i vores religionskritik at være meget forsigtige, for ellers kommer vi til at anklage dem for noget, som de ikke føler sig skyldige i. For eksempel, at de tror på en mand med lang skæg. Det findes jo ikke i virkeligheden. Men altså en gud, altså den der bogstavelige religion, ikke? Hvorimod over i USA, hvor man har den her religionskritik, og der er mange ateister, der ser de her debatter, som typisk foregår i USA eller den engelsktalende verden, altså i hvert fald mange af dem, ikke? Der kan de bare gå totalt bananas, fordi halvdelen af amerikanerne tror på, at vi lever i endens tid og så videre, ikke? Så derover der kan man faktisk som ateist være mere kontant og mere sådan hardcore, men her i Danmark, hvor folk er mindre religiøse, er vi faktisk nødt til at være mere forsigtige. Altså, det er lidt et paradoks i virkeligheden. Og vi er i hvert fald nødt til at være utroligt nuanceret, hvilket vi også er. Det her. Ikke? Er vi ikke det? Jo, det synes vi jo selv, vi er. Og ret konsekvent, så er vi det. Jeg har aldrig hørt nogen beskylde os for at være nuanceret til gengæld. Altså, det er i hvert fald ikke folk, som var uenige med os. Den læser man ikke i Kristeligt Dagblad, det der. Der er for mange nuancer i ateistisk selskabskritik. Det indlæg venter vi stadig på. Jamen, jeg har tænkt på det i forhold til det, fordi at en måde, man kan se på det, det er, hvorfor overhovedet diskutere med de mere moderate former for religion, når der findes fundamentalistisk religion, som går ind for alle mulige former for psykisk og fysisk skade, og gerne vil sætte sit meget fundamentale præg på samfundet og alle sådan nogle ting. Og jeg synes egentlig, det er meget enkelt, at jo tættere man er på at kunne mødes, jo mere interessant, synes jeg, diskussionerne tit bliver. Og jeg synes tit, det er den diskussion, der kunne være rar at have. Mm. Nu har vi jo så lige mødt med Torben. Torkild. Som han var nem at mødes med, ikke? Men som præst. Men der er jo mange præster i det spektrum, og mange kristne i øvrigt, og mange alle mulige andre religioner, som vi kunne snakke med. Men fordi vi også en gang imellem råber af fundamentalisterne, så kan det nogle gange være svært at finde et leje, hvor vi også kan tale med de mennesker, som bare sådan... Nu er jeg nødt til at kalde mig lidt uenig i det her. Jeg håber ikke, jeg afbryder dig. Nej, jeg lod ikke at sige noget. Så. Nej, men jeg kunne mærke, at du trak vejret og var klar til et rant. Ja. Men det er jeg bare holder mere, vejret ind til... Fordi dem, jeg synes er sværest at tale med, det er dem, som måske godt ved, at de står på en lidt usikker grund med deres tro. De har slet ikke lyst til at snakke. Men, og det er mere sådan den der bubbly folkekirketro, hvor at netop at tage ud i indre mission og debattere sådan noget, der kan man mærke nogen, der mener, at jeg tager fejl, og nu skal de eddermame forklare mig, hvorfor jeg tager fejl. Og det kan jeg godt lide. Altså folk, der gerne vil videnskabeligt begrunde, for eksempel, at deres Gud findes, eller psykologisk forklare, hvorfor deres tro er rigtig. Det kan jeg bruge til noget, snarere end nogen, der synes, at jeg tror altså, og det er flabet at sætte spørgsmålstegn ved det. Jamen, jeg er også typen, der tager i Tivoli for at spise is, og ikke så meget for at tage dæmonen og... Jamen, det er jo et meget godt billede. Fordi den der tilgang er jo rigtigt, ikke? Altså Richard Dawkins siger jo også, at han var nødt til at blive provokeret en gang imellem for at komme ud af sådan, han var sådan lidt troende teologisk på et tidspunkt, ikke? Men så bliver han provokeret ud af det, ikke? Men det synes jeg er enormt vitigt, og jeg er stor fan af både Dawkins og Hitchens og alle de der bare kunne sådan gå rogue. Det jeg selv prøver på, det er at få en dialog med folk, sådan, så man forstår hinandens position bedre. Uden dog at blive tilnærmelsesvist mere enige. Altså, man kan godt få nuanceret modpartens synspunkter, uden at man ligesom får lagt dem ned, eller de lægger en ned. Altså, så jeg kan egentlig godt lide den der dialog, fordi måske er der nogen, der hører den dialog og bliver en lille bitte smule klogere i den bedste af alle verdener. Ikke? Jamen, det er det der spæde håb, der overhovedet bringer det. Det er det spæde håb, yes. Måske fornemmer I lidt nu rollefordelingen i den her podcast. Jeg er sådan lidt en anker, og samtidig meget radikalt svinger frem og tilbage
imellem Mads, som er lidt en bløde søde, og Simon, eks-fundamentalisten, som er nu blevet nyfundamentalist. Ja. Jeg synes også, Simon er sød, men altså... Ja, men det er meget sjovt, fordi at jeg prøver på at være sådan den imødekommende, men på nogle punkter, så fornemmer så jeg bare også bare den hårdeste. Bare jamen, fordi så, er det sådan, så kommer der et emne, sådan mindfulness, og så sidder du bare og banker i bordet og er ved at kløjse i kaffen. Jamen, det er der også noget gøj. Og så siger Mads et eller andet skørt, hvor vi begge to begynder at fnise, men så kommer der lige pludselig sådan en god begrundelse for alt muligt, og så sidder jeg sådan lidt, ja, jamen, det kan måske også godt være. Og så begynder du at fnise af mig. Ja. Det er sådan gerne det her dynamik. Jeg vil godt sige til jer begge to, at jeg elsker jer. Altså, simpelthen. Jeg synes, vi udgør en treenighed af perfektion i det her emne her. Er det ikke det, vi er ude i nu? Jo, jo. Sådan lidt sætros. Er vi nået langt nok i det punkt, Anders, ja. Nu, eller hvad? Næste punkt. Og det er faktisk lidt for at tage et eksempel på det her med spændet, og hvor hurtigt vi bliver skudt i skoene af, at noget er misforstået. Nu havde vi den her præst nede i Sønderborg, Mads Jakob Jakobsen, som viser sig at være skingrende kreationist. Han skriver i sit eget kirkeblad, at evolutionslæren bør bekæmpes, og han fortæller sine konfirmander, at jorden er 5.500 år gammel. Og så vælger vi i artistisk selskab at indrykke en annonce nede i Sønderborg, takket være en anonym donor, så havde vi pengene til det, fordi normalt så kan vi ikke lige gøre den slags, og ligesom skrive, hey, er du i klub med ham her, og bør du være det? Og med det samme sker der så det, at nogen siger, ja, men det er jo ikke særlig mange af folkekirkens præster, der er sådan her. Og derfor har vi jo på en eller anden måde misforstået noget. Og der bliver jeg bare træt igen. Det gør jeg. Hvis man ikke kan tage sådan, jamen det er nogen. Og der er jo tilsyneladende 44 åndsfælder, som jo gik i Kristeligt Dagblad lidt støttede manden i det her. Og der kan man da godt lige kalde, jamen det er så altså 45 ud af 2.000 præster, der har det på den her måde. Det er 44 konfirmandhold, ikke? Der skal sidde og høre på den slags. Det er altså, det er mange børn. Og 44 derude. Efter folkekirken selv fyldte kirker af mennesker, der også skal høre på de her prædikner, jo. Der tager jeg det mere roligt, så at sige. Det er jo bare værd. Det er også vildt, at vi kan fylde Bartof stationen fuldstændig, som vi gør i dag. Men okay, der må man så sige, at de mennesker, der reagerer på den måde, det er så åbenbart de mennesker, der også godt kan forstå, når moskéerne bag sløret afslører, at der er imamer, der opfordrer til social bedrageri, at så er det ikke dem alle sammen. Mm. Og så skal vi åbenbart bare lade sagen ligge. Mm. Men der virker de spøjs nok til at have en lidt anden holdning. Men altså, jeg mener, 20 børn, der blev udsat for den form for, som jeg vil kalde hjernevask. Altså det er 20 børn for meget. Så er den pointe færdig. Mm. Og så siger jeg hjernevask, og så får jeg at vide, hups, der blev du vist lidt grov i grovfilen der. Og der vil jeg sige, ja, det gjorde jeg. Og det er med fuldt overlæg. Altså, jeg voksede op med at få at vide, at der ikke var beviser for evolutionsteorien. Og jeg kan se i dag, at jeg er blevet hjernevasket. På alle mulige andre måder også. Det var en del af det. At se, altså en præst, der står i en kirke, og taler om Jesus og mirakler og alt muligt andet, og tror på det, og det er fint. Det er ikke fint jo, altså jeg er jo ateist, jeg vil helst have, at det ikke var sådan, men altså, det er det mindste deklareret, som nu jeg er en præst, der fortæller, der forkynder min religion, ikke? Men når man så går ind på at sige, i øvrigt findes der ikke beviser for evolutionsteorien, over for nogle børn, altså unge mennesker, godt nok, men stadigvæk børn, som du er en rollemodel overfor, eller en lærer. En autoritet i hvert fald. Altså en autoritet. Der synes jeg simpelthen, det er altså over stregen. Altså der synes jeg godt, man kan sende en streg i sand og sige, prøv lige at høre her, hvis du lyver om fakta, så er det hjernevask. Altså, jeg ved godt, at man kan kalde religion løgn, men det er jo trods alt deklareret som religion. Det må vi leve med, ikke? Mm. Men det andet der sætter simpelthen foden ned. Det synes jeg simpelthen ikke, staten skal betale for. Jamen, jeg skulle til at sige, at balladen ikke det her med, at vi betaler for. Jo. Det, og så må jeg lige undskylde, det var lidt stråmandsagtigt, det jeg kom til at sige før. Det er jeg faktisk ikke så glad for. Nå, det er bare lige det, jeg deklarerer nu. Men Alex Arnsen gik ind i det også. Og jeg ved, Simon, du har jo sendt en julegave afsted til de to. Yes. Der er en børnebilledbog, der er blevet lavet, der handler om evolutionen, den fantastiske historie om livets oprindelse. Og vi tænkte i den rette julestemning, send en gave til Mads Jakob Jakobsen, vores præst her, og Alex Arnsen fra Dansk Folkeparti, som er en magtfuld politiker. Det har vi set i de seneste forhandlinger om medier og forlig og alt den slags. Som udtaler i Kristeligt Dagblad. Det er jo så også et forfærdeligt dagblad, har vi lige lært, ikke? Men altså, det er jo ateisternes yndlingsavis.
Der skriver han, at evolutionsteorien er jo nok det bedste bud på, hvordan livet er opstået her på jorden. Men, siger han så, det er stadigvæk kun en teori, og derfor mangler vi lige den sidste brik til at rigtigt forstå det. Og derfor kan man sagtens være kritisk over for det. Og selvfølgelig kan man være kritisk over for videnskabelige teorier. Det skal man være. Det er hele praksisen. Men at begynde at retfærdiggøre en præst og så siger, jamen, så er det så måske muligt, at jorden kun er 5.500 år gammel. Det er simpelthen, han har ikke forstået, hvad en videnskabelig teori er for en størrelse. Evolutionen er et faktum. Eller det er stadig en teori. Han, at hans læsere ikke ved det i hvert fald. Jamen altså, jeg bliver bekymret, når vi har magthavere, der taler sådan der i vores tid, de der ting. Og jeg synes faktisk, det er et problem. Og det siger for mig i hvert fald, at jeg er til det selskab, at det kan godt være, at der er nogen, der synes, det er lidt en niche størrelse, vi har gang i her politisk set, ikke? Men altså, det rammer ind i alt, hvad der handler om værdipolitik, som er det absolut mest sprængfarlige lige nu. Og så er det altså bare super vigtigt, at vi ikke støtter den her videnskabsfornægtelse, som vi ser pible ud i alle mulige huller i samfundet. Anti-waxere, flat earthers, og altså, man kunne blive ved med alt det der mumbo jumbo. Og nu er der altså så også nogle statsbetalte, højt uddannede præster, der står med al deres autoritet og bilder børn ind, at jorden kun er 5.000 år gammel. Det er bare ikke i orden. Deres det hele, ikke? Altså, jo. De sidder for godt i det, og de sidder for trygt i forhold til det. Og det er derfor, jeg synes, folkekirken er... Den er for rummelig. Dens rummelighed er et problem. De burde simpelthen sige, det der er ikke plads til. Færdig arbejde. Du er blevet varmet godt op i dag. Ja, undskyld. Ja. Nej, jeg brønder mig på en måde. Jeg er simpelthen så glad. Og det er godt. Men... Ja, men altså, nogle gange må man også... At det er jo et jul, ikke? Som vi må godt sige lige ved, hvad vi mener, ikke? Er det ikke sådan? Er det sådan, de jul? Julen er de åben hjertes fest. Jeg er jo ikke vant til at holde jul, så det kan jeg ikke gøre for. Det er rigtigt nok, Simon. Julen går ud på, at man skal bare råbe. Nogle gange så prøver man noget, så gør man det lidt for meget, ikke? Men Simon, det er jo også... Du har også været sådan meget i vælten for børnenes skyld på det seneste. Ja. Nu med at konfirmationsforberedelse og... du er ikke for at gøre dig vred. Nej. Nej, det er okay. Men for eksempel med konfirmationsforberedelse. Ja. At vores ellers liberale undervisningsminister, hun har åbenbart nok talt lidt meget med vores liberale kirkeminister. For i hvert fald så er planen nu blevet, at skolen skal lægge flere timer til det her. Ja, det er klart. Og du havde lidt bøvl med et indlæg, eller ikke bøvl overhovedet, det var et godt indlæg, men der kom nogle reaktioner. Giv os det insights. Jamen altså, prøv lige at... Godt mærke, jeg prøver sådan set bare at tænde Simons vrede igen. Jeg ved ikke, hvorfor han føler noget. Nu kan tid køre. Men nej, altså prøv lige at... Vi får ikke dagligt, men jævnligt henvendelser i artistisk selskab, hvor folk de skriver, prøv lige at høre, min præst vil ikke anerkende, at min datter ikke skal gå til konfirmationsforberedelse i 3. klasse. Det vil de ikke anerkende. Og så ligger de og slås med præster. Det er forhåbentlig minikonfirmander. Det er minikonfirmander, okay. Vi snakker om her. Ikke? Så har vi konfirmationsforberedelsen, så da jeg gik ned i det, så har jeg fundet ud... Altså, det er fordi, jeg også selv er blevet overrasket. Jeg vidste ikke nok om det inden. Vel? Altså, jeg var sur inden. Nu er jeg bare blevet endnu mere sur, ikke? Det er faktisk vedtaget ved lov, at konfirmationsforberedelsen skal ske inden for normal skoletid. Det vil sige mandag til fredag mellem 8 og 16. Hvis man så lægger det mellem, altså onsdag mellem 8 og 10, så siger man bare, så lægger vi ikke timer der, så er det ikke i skoletiden. Men det er inden for normal skoletid. Vi havde sådan en god idé i sommer, hvor de skulle debattere det her, hvordan får vi alt det her til at passe, og det er jo et stort problem, ikke? Hvor vi bare lige vil række hånden op og sige, hey, hvad med lørdag formiddag? Men det kan man være, ikke, for det er imod loven. Ja. Men det kommer jo af, og det er jo en af de her ting, man finder ud af, når man virkelig graver i det her. Det er det der med, at når der står i grundloven, at kirken understøttes som sådan af staten, fordi det er en folkekirke, så er som sådan, den understøttelse, det består jo netop af sådan nogle små tiltag, der lige hjælper lidt på vej. Ikke? Og små ting hele vejen. Baner vejen, ja. og glatter lidt ud og sådan noget. Det er faktisk ikke kirkeskat, der taler om. Der er ikke tale om penge. Der taler om, at staten skal tage nogle hensyn til folkekirken, så længe den tæller mere end 50%. Der var en mor, der skrev til mig, kan det passe, at der må gå en præst rundt i min 9-årige datters klasse og invitere til minikonfirmand? Og jeg tænkte, det kan da ikke passe.
naiv var jeg. Jeg gik ind på ministeriets hjemmeside og fandt ud af, at der står, at præster, de må jo ikke bruge deres civilregistreringsdata til lige at trække adresser ud på småbørn, vel? Men derfor skal skolen så træde til, ikke? Og det kan være med at hjælpe dem med at dele ting ud, eller også bare give præsten lov til at gøre det, ikke? Eller også lave din feature-uge, hvor at, de har om kristendom og tro osv., og så bruger de en hel uge nede i kirken sammen med præsten, ikke? Hvor de bliver hentet og kørt til og fra et bus og sådan noget. Altså, prøv nu at høre. Har du spottet nogen geografisk slagside i de henvendelser, du får? Vi er lidt derovre af i Vestjylland. Det er godt. Nej, men prøv nu at høre, altså... Jeg tror faktisk, at man opdager sådan nogle lakuner, hedder det vist, forskellige steder i landet. Ikke? Men altså, der er selvfølgelig nogle bibelbælter rundt omkring i landet. Men altså, vi burde have et princip om, at en skole er et sted, hvor man lærer noget om virkeligheden. Man lærer 2 plus 2 er lige med 4. Det kan ikke diskuteres. Okay, nu er jeg tændt. Jeg tager stille nu. Yes. Ja, nej, men okay, lad mig prøve at trække lidt længere ud og sådan ligesom snakke om året, der gik, fordi det har lidt været et gentagende tema i vores podcast, at vi har den her liberale regering, i hvert fald i navn Liberal Alliance og Venstre, Danmarks Liberale Parti, det kalder de så stadig, er lidt ryggraden i det. Ja, det er en dejlig joke, den er nærmest tidløs. Håndtryk, burkeforbud. Bare lige for undskyld. Ja, præcis. Ikke? Altså, og vi har hele tiden haft den her paradoks af, at de går meget ind og støtter kristendom, og går meget ud og kører løs på islam. Og det har lidt overrasket nogen måske, at vi alle tre imod burkaforbuddet. Og kan jeg slet ikke se, at det er den vej, man skal prøve at forhindre en islamificering af Danmark, eller noget som helst i den retning der. Vi bliver ved med at opleve det, både især fra kirkeministeren, og nu også fra undervisningsministeren. Jeg har ikke noget spørgsmål her. Jeg tror egentlig bare, jeg er i gang med at spørge. Og nu har vi så omskæringsdebatten, eller lovforslaget, som ser ud til, at desværre nærmest er dødt allerede ved første behandling. Mm. Som ellers har fyldt rigtig meget, når vi har talt det igennem. Jeg bliver til stadighed irriteret. Og jeg skal sidde og høre på liberale politikere, der på alle mulige andre områder mener, om her skal være frit. Og så alligevel er der en massiv håndtrækning til en bestemt religion, netop fordi vi har det her værdipolitiske paradigme i vores samfund, at nu skal vi altså til at vise, at vi har det her kors, og det er noget andet end en halvmåne. Ja, som jeg plejer at sige, du får jo ikke færre Brøndby-fans af at flage med en FCK-fan nede på Brøndby Strand. Nej, men jeg tror, grundtanken er det der med, at det er den kirke og den historie, der sikrer den frihed, eller fortæller om den frihed, eller giver den frihed, eller en eller anden. Der er en eller anden idé om, at frihed, det er ikke noget, vi selv kan finde ud af, at vi har, eller som vi selv kan komme frem til. Det giver sgu meget god mening, at vi prøver at lade hinanden være lidt fred og finde ud af at arbejde sammen og alle sådan nogle ting. Ikke? Det skal stå i en gammel bog, før det rigtig virker. Det skal være magisk. Ikke? Der skal være noget trylleri involveret, før det fungerer. Og nu har vi fundet den her gamle bog, og vi er blevet enige for længe siden om. Det er den, der står, at vi alle sammen er frie, og vi skal være søde ved hinanden. Og hvis vi piller ved det, så risikerer vi jo alle sammen, render ud og begynder at stikke fingre i øjnene på hinanden for et godt ord, ikke? Fordi det handler jo om vores grundlæggende menneskelighed, og den står beskrevet i den bog. Og hvis du spørger Mette Bock, hvor det står skrevet henne, så det vil tage hende for lang tid at finde det. Så det er mere sikkert for hende at bare holde fast i det, sådan det er. Ikke? Og det er fordi, et samfund er i bund og grund er jo bare et stort, kæmpemæssigt socialt eksperiment. Og det vil sige, at alting, og det er jo der, hvor jeg kan følge dem et stykke hen ad vejen. Og det er jo der, hvor vi har du taler tit om det fælles tredje. At i det her sociale eksperiment, der skal jo ske en konstant tilpasning og fremgang og alle sådan nogle ting. Men hvis man ved en lille smule om videnskab, så ved man også, at man skal lave så få forandringer på en gang ad gangen, så man kan finde ud af, hvad fanden virker, hvad virker ikke. Og der er det bare, at vi landede på hver sin side af lige præcis, hvor hurtigt vi kan tillade os at forandre vores forhold til lige præcis den her ene gamle bog. Og jeg tror, vi bliver bedre til at diskutere med de liberale, kristne politikere og sådan noget, hvis vi kan se bagom det, de siger, og se, at det er det, der er bevæggrunden. Altså, de er nervøse for at give køb på deres traditioner. De er nervøse for at give køb på det, fordi de har den samme følelse, som jeg har. Det er en svaghed, jeg erkender, og som jeg tager min flak for glædeligt.
at når jeg går i mit kvarter, så kommer jeg forbi kirkerne og tænker sådan, at der står den, og der står den, og det giver mening, og jeg kan genkende det, og det er sådan en varm følelse. Og så tænker jeg nogle gange lidt på, hvad de tror derinde, og så bliver jeg lidt ked af det igen. Men du ved, lige den første følelse, den allerførste følelse, jeg har, det er den der, det er sådan tingene er her, og det er meget godt. Det er okay. Men det lyder som om, ligesom du starter på det, at den følelse kommer lidt af en frygt for, hvad der ellers ville være der. Mm. Jamen, altså, al forandring er jo pissefarligt. Det er derfor, vi skal gøre det forsigtigt. Det er derfor, evolution går også i nej, vi frygter det, men det er ikke sikkert, det er farligt. Det er ikke sikkert, det er farligt. Altså, man kunne godt komme lidt hurtigere afsted, hvis ikke man havde den her kristne propaganda i folkeskolen, for eksempel. Mm. Mm. Altså, alle siger i dag, at Danmark er bygget på kristne værdier. Og jeg anerkender, at kristendom er en del af vores historie, men vores samfund, som vi har det i dag, bygger på det modsatte af kristne værdier. Og det er afhængig bare sådan af, hvad faktuelt. Man mener, kristne værdier er. Jo, men hvis bare demokrati, det er ikke en kristen værdi. Ligestilling er ikke en kristen værdi. Seksuel frihed er ikke en kristen værdi. Så videre. Altså, så bare lige sådan nogle af de vigtige, ikke? Altså... Et par af de centrale. Ja. I omvendt prioriteret rækkefølge, ikke? Men det er jo rigtig nok, ja, det jeg der gerne med, være diktator, at kulturbevaring er et paradoks på en eller anden måde. At du vil så gerne bevare noget kultur. Det, du snakker om, Mads, det lød næsten som Anders Gadegaard i debatten. Jamen, jeg rendte også for langt. Det, jamen, det, gør, gang, det er ikke det. Det var mere Marie Høgh. Det var fascinerende. Men det her med, Anders Gadegaard, han udtrykker sådan i debatten, jamen, hvad vil der komme, hvis vi slap kristendom? Ikke? Netop det her med, at så vil der bare være anarki og mor i gaderne. Og derfor søger man at bevare den her kultur. Og det, jeg synes, man ikke indser, det er jo, jamen, når du bevarer en kultur, så snyder du os for den kultur, der vil komme i stedet. Fordi mængden af kultur er jo sandsynligvis konstant. Humanisme, videnskab... Altså. Jamen, og hvad der ellers vil... Det kan da være, at rollespil blev kommet til sådan, virkelig at blive en folkelig ting. Det er tæt på. Vi talte 50.000 unge, der har spillet rollespil sidste år. Åh, jeg glemte lige, du var rollespiller. Men... Det kunne være faktisk ikke tage så lang tid at konvertere en præst til at blive rollespiller. Altså, der skal ikke så meget til. Han skal bare have en terning med 24 sider. Ja, men, og stort ting, så kører bussen jo. Jeg tager lige en anekdote der. Fordi hele grunden til, at jeg er mere aktivistisk i min ateisme, er fordi jeg blev hyret som rollespiller til at lave et moralsk rollespil af Roskilde Domkirke, som... poster penge hvert år i at kalde alle deres konfirmander sammen og stille dem foran et eller andet problem, der skulle gøre dem mere kristne. Hvorfor har vi aldrig hørt det? Det er derfor, du stadig er medlem. Får du penge? Nej, du håber på, at nogen af grønene kommer tilbage, gør det? Det var en så skræmmende oplevelse, fordi indtil da gik jeg og havde sådan en meget blød, og nu fik jeg breaket det tidligere, men helt tilbage fra min konfirmation, sådan en anden fornemmelse af, at i folkekirken tror vi ikke rigtigt på Gud, der tror vi bare på nogle værdier. Og det var faktisk første gang, jeg for alvor i folkekirken mødte folk, der troede så meget på Gud, at de var villige til at manipulere børn groft. Og det fik mig til at fare i blækhuset og gå hjem og sige, var der ikke en, der hedder Richard Dawkins, der havde jeg bliver lige finde ud af noget mere om det der. Så det var faktisk den vej, det gik. Så dit møde med folkekirken bragte ud af den ateistiske sti? Ja, så er det glad igen. Ja, men folkekirken er ligeglad, for han betaler stadigvæk ikke abonnement. Så. Ja, nu må vi se, hvordan det går med det. Ja, jamen det, hvad er det, du overvejer? Hvad er næste trin? En følge tongue i podcasten? Ja, hvordan går det? Det er jo faktisk vores faste punkt. 2019 blev det breaking year. Det kan godt være, fordi nu har jeg jo... jeg har indtil videre så begået den fejl, at jeg spørger ateister, om jeg skal melde mig ud af folkekirken. Og ikke... Det er lidt ensformigt, hvad de svarer. Så nu har jeg gået den lidt mere usikre vej og spurgt en præst. Så jeg har skrevet til min lokale præst og spurgt ham, om han synes, jeg skal melde mig ud af folkekirken, og ligesom forklaret sådan på 10 linjer, hvad der ligesom udgør problemet. Og nu har han inviteret mig på kaffe, så det er da en start. Og så er det jo sådan, at jeg flytter jo snart, så jeg flytter sovn, så jeg kan gentage øvelsen med en ny præst snart, og så har jeg også et par i mit gamle Rolodex af præster. Gid, jeg havde lige så meget tid som dig. Det hedder en e-mail, de kan copy-paste. Ja, men det er lige før, vi skal have en eller begge af de præster der med i næste podcast. Og mange kopper kaffe, det der. Ja, men det kan godt være, at jeg ikke har tid til at tage til kaffe med dem alle sammen. Okay. Ej, okay, det er måske snart 20 linjer, det gider jeg ikke sidde og læse højt. Men hele ideen er ligesom at prøve at tage stilling til, er det her en kulturbærende institution, som jeg står indenfor,
eller er det en institution, der tolererer intolerance i en grad, jeg ikke kan stå indenfor? Og så selvfølgelig i sidste ende, fordi det, altså, det har jeg også tænkt lidt over, hvis det her det bare var sådan en practical joke, jeg havde kørende for at trolle jer ind i nogle diskussioner en gang imellem, så er det en meget dyr practical joke. Så i sidste det ville ende, fandme også... være sjovt, hvis det var en practical joke. Det var 200 kroner om måneden for at pisse to os år lidt senere, så sidder vi bare det er mere, jeg, efter en douchebag. Jeg ligger på højeste løntrin nu, så det er dyrt. Og min kone, som jo i øvrigt er kristen, men i en meget, meget billig frikirke og sådan nogle ting, mener helt bestemt også, at hun synes, at den her practical joke, den er kørt for længe. Så helt selvopretholdelsesårsag. Ja, jeg sidder også stadig fast med billig frikirke. Jeg har hørt om nogle tidlige kristne sekter, hvor det jo var mere ordentligt end gudstjenester. Skanky kristne. Det kunne være fedt, hvis de har fået et comeback. Så. Det handler om, at bygningerne er mindre. Og så har de mere sådan gang i indsamlingsbøsserne under gudstjenesterne. Dem kommer hun jo ikke til. Altså, det skal ikke være helt galt. Okay. Jeg mener, der er nogen, betaler hende for at synge til dem. Så. Ja vel. Nå, nej, nu skal det heller ikke handle om det. Ja, det skal vi heller ikke dykke noget i. Et andet, altså lidt apropos det her med regeringens kristenbias, så synes jeg, at den blev allermest klar og tydeligere. Da Naser Khader og Martin Henriksen gik ud og kritiserede den her med al ære og respekt-kampagne, som du har været en del af, Simon. Mm. For lige hurtigt at forklare, det var under Integrationsministeriet, at man lancerede en kampagne, der hedder med al ære og respekt, hvor diverse blogger og debattører ligesom forklarer om deres syn på religion, og det var så... Og social kontrol, ikke? Og social kontrol især, ja. Og det, der så skuffede Nasser og Martin, det var, at der var rigtig mange hvide repræsentanter, som fortalte, at der åbenbart også var problemer med social kontrol i kristne miljøer. Og enten så nægtede de, at det var et problem, eller også så skulle det bare ikke være noget, man tog sig af fra Integrationsministeriets side af. Det var en ret skør kritik at opleve, altså hvor sådan, virkelig den der forskelsbehandling blev slået fast med syvtommersøm. Ja. Ja, men de vil bare gerne have, at der skal være problemer med muslimerne, og ja, det er der måske også, havde jeg sagt. Men altså, de her problemer med social kontrol findes jo i kristne miljøer i Danmark. Det har jeg jo bredet op om, siden jeg startede for 3 år siden med det her. Det må på en måde også være nemmere at få en fornuftig samtale om det, hvis det er noget, der går lidt på tværs af nogle grænser og sådan nogle ting. Ikke? Altså, det burde blive en mere fornuftig diskussion af det. Det er derfor, altså, der var moskéerne bag sløret, som var sådan nogle dokumentarudsendelser, som nogen måske kan huske, der var omkring nogle vanvittige ting, en eller anden imam sad og sagde i moskéen. Ikke? Og jeg skrev sådan en kronik om det, hvor jeg siger, men prøv at høre, det var da... Jeg var ikke særlig rystet, altså. Jeg er vokset op med det der lort i Jehovas vidner, altså. Bøsser skal dø, sådan er det. Altså, det er jo færdig arbejde, altså. Der er ikke så meget at gøre. Det er dejligt citat gøre, at klippe ud af kontekst i vores podcast, tror jeg. Små artister. Bøsser skal dø. Udrupstegn, ja, okay. Nej, men altså... Ja, der vil jeg komme hurtigt ind med en dementi. Nej, det er kun Simon, der sagde Men altså, det, jeg prøvede på at sige der, det var, jamen, jeg kan da godt forstå, at I bliver forskrækket over, at de siger det i moskéerne, men der findes altså en masse sådan kirker, eller menigheder, eller hvad man vil, rigssagene, som det hedder også hos Jehovas vidner, ikke? Hvor man siger nøjagtigt de samme ting, og har gjort det i over 100 år, ikke? Det er bare det. Det er bare den lille bitte pointe. Men den er der ikke plads til hos Martin Henriksen. Og Naser Khader, fordi de har et mål, som ikke er problemet med social kontrol, men som er en bestemt gruppe. Og det synes jeg er sgu irriterende, hvis det skal være det. Men det er jo den her sygdom, som den offentlige handler om, ikke? Altså, det er den her sygdom i den offentlige debat, at man skal enten, så skal man være fuldstændig antiracistisk, eller også så skal man være totalt nationalkonservativ, ikke? Altså, der er ikke plads til et nuanceret synspunkt, hvor man kan være... kritisk over for nogle muslimer den ene dag, og den anden dag ligesom tager folk i forsvar, fordi de skulle ikke være end os. Altså, det er lidt det, der er problemet, ikke? Mm. Og så er der et eller andet i Martin Henriksens måde at debattere på, som nogle gange har sådan nogle automatslutninger. På et tidspunkt lavede han en video, hvor han stod og sagde, her er en børnehave, og her blot 8 meter væk, der er der et asylcenter. Og så gik han i gang med at tale om, hvordan løser vi det her problem? Og sådan, hvad fanden er problemet? Du har bare beskrevet to
tings beliggenhed, men for ham så ligger automatproblemet der, og da han gik ud og kritiserede med al ære og respekt, så var det også med ordene, jamen der er nogle af de her mennesker, der har tilknytning til ateistisk selskab. Puh. Done deal! Så lukker vi lortet jo. Altså, hvor man har lyst til sådan at prøve at forklare, nej, der må være noget mere, Martin, ellers så har du ikke som sådan et fuldgyldigt argument jo. Det behøver man jo heller ikke, hvis han bare følger sin menighed tankegang nogenlunde, ikke? Så, nej, men de må også have på med den samme ting, altså. Og det kan man være enig eller uenig i. Det har vi jo som sådan ikke nogen mening om i ateistisk selskab. Men altså, religionskritikken er vi da enige i. Altså, jeg er ikke bange for at kritisere islam, eller at der kan være problemer i den sammenhæng der. Men altså, problemet med Dansk Folkeparti og alle andre partier, det er, at de gør det unuanceret. Det bliver populisme, og det bliver sådan nogle enkeltnedslag. Så hører man noget om et håndtryk, så hører man noget om et burka, bla bla bla. Ikke? Altså, der er ikke en sammenhæng i politikken. Der er ikke en gennemtænkt politik hos nogle af partierne, synes jeg. Det blev et politisk kommentar, og det er måske ikke stedet. Jo, okay. Men kan man i virkeligheden ikke snakke om, fordi at et af dine yndlingsudtryk, det er jo politisk korrekthed. At du er lidt irriteret over politisk korrekthed. Og det er jo... Jeg hader politisk korrekthed. Exactly. Det er igen, og du den bløde, Simon, han siger det selv, ja, klare. Men det virkelige problem er vel, at der i virkeligheden er mindst to former for politisk korrekthed, ikke? Fordi der er, hvad der er politisk korrekt på den ene fløj, og der er, hvad der er politisk korrekt på den anden fløj, ikke? Og begge dele handler jo om, at det spiller ind i et eller andet normalbillede, som tilstrækkeligt mange vælgere bakker op om, til at når man siger det, så har man bare automatisk ret. Det er jo det, der ligger i politisk korrekthed, ikke? Det spiller sammen med det, der i forvejen er vedtaget, som værende rigtigt. Jo. Så jeg synes bare, du skal gå i gang med Martin Henrik, som forklarer, at det er ham, der er politisk korrekt, og det er det, der er problemet. Ja, det kan man jo godt. Altså, sådan kunne du godt vente den om med bøtten i virkeligheden. Altså, problemet med det er, synes jeg, at det, for mig, der er det intentionen med det, der bliver sagt, som det handler om. Men nu gav jeg tidligere i aften faktisk en undskyldning for en joke, jeg kom til at lave kodehed, som jeg ikke synes var god. Så selvfølgelig kan man også blive klogere. Men det må være intentionen med det, der bliver sagt, der er det vigtige, synes jeg. Og så må vi jo tale sammen. Fordi ellers, så kan folk, som ellers ikke har de politisk korrekte meninger, de kan bare gemme sig under et politisk korrekt sprog. Og så er den ligesom closed. Amen. Amen, godt. Ja. Så lad os prøve at lukke den der, og så synes jeg, vi skal huske på, hvad der virkelig var hyggeligt, nemlig på årets folkemøde. Der var det som om, så havde vi lavet 45 minutter, du og jeg, Simon, og så begyndte vi at give mikrofonen rundt til forsamlingen, og der var der lige så stille begyndt at komme folk over fra frikirkernes telt og fra indre mission og så videre, så blev det en time længere snak. Det var faktisk også sjovt. Det var nemlig god. Så input og spørgsmål fra salen er nu velkommen. Bare smid en hånd i vejret meget tydeligt, så kan jeg bedst se. Så det der bølgende menneskehav, vi kan se derude. I må spørge os om alt. Det kan også godt være, at folk er en lille smule møre, fordi jeg ved, at Torkild, han fattede sig ikke i korthed tidligere. Nej. Er der et spørgsmål på sagen? Ellers har jeg det selv, hvis det skal være. Jamen, så kan vi det jo bare. Det her, det klipper du ud, Mads. Det her med at spørge efter spørgsmål og ikke få nogen. Er der slet ikke nogen, der vil have et ord ind? Ellers så kan jeg kan begynde at snakke til de... Jeg tænkte det da nok. Altså, Johannes er her jo, og lad os være ærlige, vi har nogle gange kaldt det Pavens yndlingspodcast, eller Mette Bocks yndlingspodcast. I virkeligheden er det din yndlingspodcast. Fyr, Johannes. Lad os høre. Der kommer en mikrofon. Ja. Jeg synes, det er super sympatisk, I ligesom har taget burkahuer på i dag. Det vil jeg godt rose for. Og du har selv en på? Jeg har selv en på, ja. Det stod i, tag din Yahoo på, ikke? Så tænker jeg, kommer med Yahoo. I startede med at snakke så om fundamentalisme. Og nu vil jeg ikke misrepræsentere, men det virker som Anders siger, at man er fundamentalist, hvis man sådan tror på Gud og Bibelen. Og så bagefter hører jeg Mads snakke om, at man er fundamentalist, hvis man sådan er voldelig eller sådan noget. Altså det... Kan vi ikke snakke om det, og hvad I helt forstår ved det begreb? Jo, så er det måske virkelig mig, der har formuleret mig forkert. Jeg har forsøgt på tidligere at definere det sådan, at fundamentalisme, det er, når man holder sig til, at det er måske næsten for indløsning, men et fundament, som ligesom er det, der skal understøtte alt andet. Og når det så er, at man vil gå til ekstreme midler, så er man ekstremist. Okay. Så hvis jeg lavede den anden sammenfoldning, så er det fordi, der nogle gange i min virkelighed,
er et stort overlap der. Så kommaet skal bare flyttes sådan, så det jeg talte om, det var fundamentalister, der i øvrigt mener, at man skal omskære børn, og at homoseksuelle bør dø, og de der ting. Så det var en snævere gruppe, ikke en bredere gruppe. Ja. Kan det mene? Ja. Det. Altså, jeg plejer at sige, at jeg er vokset op i den dybeste fundamentalisme, man nærmest kan vokse op i religiøst, altså hos Jehovas vidner. Men de er jo ikke voldelige. Altså, jeg ser det som, altså, hvis man tager sådan et heller ikke over for børn? Ej, altså, en flad gammel, nej, det ved jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke specielt, ikke? Det synes jeg faktisk ikke. Okay. Nej. Men selve troen, altså graden af, hvor meget du tror, det er ligesom saftevand. Det kan gå fra det rene koncentrat, og så over til rent vand, ikke? Og så kan du så lave sådan en uendelig graduering af, hvor stærkt kan du lide limonaden, ikke? Der kan jeg huske min barndoms børnehave, der var vi herover. Det der sådan homeopatiske saftvand. Homeopatisk saftvand, ja. Jo mindre der er i, jo bedre virker det. Men Jehovas vidner er så ikke voldelige, kan man sige. Men jeg vil sige, de er lige så fundamentalistiske som folk, der springer sig selv i luften. De har bare ikke fået den ordre endnu. Så jo, det er måske ekstremisme, men jeg synes stadigvæk, det er ekstremisme. Så jeg skinner ikke helt på samme måde som Mads, men jeg godt forstår din distinktion. Men det er vigtigt for mig, at folk forstår, at man kan godt være sådan en dyb fundamentalist, uden at være terrorist. Sam Harris har sådan en yndlingseksempel, ikke? Han bruger jainismen som et eksempel, og jeg aner ikke, hvad det går ud på, vel? Men han, det er vist nok dem, der går fire foran sig, for ikke at komme til at træde på insekter. Oh, ja. Han siger, det er grænset for, hvor farlig man kan være, uanset hvor fundamentalistisk man er inden for den religion. Ja. Og det er sådan lidt det, man taler om, ikke? Der skal også være kimen til noget vold et eller andet sted, før det rigtigt virker. Men ellers er det jo rigtigt, at det her med fundamentalisme, det er, når du er inde i en boble, hvor du ikke må få noget viden andre steder fra. Altså, det er totalitært. Og det er det, man ser for eksempel i Nordkorea. Det er ikke en gammel religion, der er 5.000 år gammel. Men de har fået lavet deres egen kult derovre, som er totalt religiøs. Altså, Hitchens sagde meget rigtigt, eller efter min vurdering meget rigtigt, at Nordkorea er det mest religiøse land i verden. Så det er sådan dyb dogmatisme, som du ikke kan stille spørgsmålstegn ved. Vil jeg sige. Så har du fundamentalisme. Godt. Spørgsmål mere? Der er måske nogen, der griber ud her. Mit spørgsmål, det går på, at her i den senere tid, der er der været en eller anden noget fremme om, at det viser sig, at man i Danmark, måske også mange andre steder, der bliver man mere og mere antisemitisk, imod jøderne. Og det, jeg savner i den debat, det er jo, det der med staten Israel, som i den grad altså overtræder alle regler med bosættelser, det er en ting. Den anden ting, det er også de meget ortodokse eller virkelig radikale jøder, som går, altså, som ikke vil møde kvinder og så videre. Men det indgår slet ikke i debatten. Der bliver man bare ligesom hængt ud for, at man er holocaustbenægter, eller man, det er også synd for dem og så videre. Jeg vil gerne høre jeres mening om det problem. Ja, så vil jeg gerne prøve at starte med at definere de tre ting, jeg tror, du lægger op til. Altså, vi har antisionisme, altså folk, der ikke synes, at Israel bør eksistere, eller eventuelt, at Israel ikke opfører sig særlig godt. Det er jo sådan rimelig udbredt på venstrefløjen forskellige steder, men er jo en politisk holdning, snarere end en nødvendigvis xenofobisk mod et folk, så er det et spørgsmål om, man ikke synes, konstruktionen er fair, eller at Israel som stat agerer dårligt. Og så er der den rene antisemitisme, at man virkelig ikke bryder sig om jøder. Jeg ved ikke, om der er nogen målinger på i landet, om der er det her. Og så er der det sidste med, at der er nogle hardcore jøder, hasidiske jøder lignende, som vitterlig er de fundamentalister, for eksempel, som vi talte om før. Og der er selvfølgelig ting nummer et, det er, at dem er der, hvis det ikke er nogen af i Danmark. Så meget naturligt er der ikke så meget snak om dem. De er jo hovedsageligt koncentreret i Israel og New York. Tror jeg. Så det sidste der, tror jeg, med hardcore fundamentalistiske jøder, det er jo ikke et problem her i Danmark, håber jeg. Og med Israel tror jeg måske også, vi kan lægge kanonere, men så er det den her med antisemitisme i Danmark. Ja, blandt muslimske miljøer er den der, og så blandt omskæringsmodstandere er den der.
ifølge omskæringsfortalere i diverse blade, når de ligesom leder efter et argument for, hvorfor vi er imod omskæring. Jeg tror ikke, den er særlig udbredt i Danmark, antisemitismen. Det virker som et kort, der bliver smidt i debatten på må og få, og ganske ofte dybt unødvendigt, og et eller andet sted respektløst i forhold til, hvad der ellers ligger argumenter i omskæringsdebatten. Men det kan godt være, at jeg er lidt for skarp nu at sige, at det udelukkende koncentrerer sig om den. Nej, jeg har fuldstændig samme oplevelse af, at det er en, altså det er en red herring inden for sådan det helt almindelige mainstream danske miljø. Så er der nogle konspirationsmiljøer. Red herring, det er en rød sild, eller hvad? Ja, en rød sild. Så ved vi det. Er det et udtryk, vi lige skal uddybe for Simon måske? Det er en and. Det er verdens bedste forklaring, det der. Som et kært begreb har mange dyrenavne, som man siger. Ja, præcis. Hvor var jeg? Det var noget med, at det giver selvfølgelig mening inden for konspirationsmiljøer, ikke? Fordi så hænger man det op på noget med banker og noget med finans og med alt muligt, og det er også derfor, vi tror, at jorden er rund og alt sådan noget, det hele er jødernes skyld. Den skal nok findes derude et eller andet sted. Nå altså, ja, det man kalder et violet desmodyr. Præcis, violet desmodyr. Og så er jeg også bange for, at det virkelig er udbredt i muslimske miljøer, altså, fordi der er en tendens til at tage det fjendebillede mere alvorligt, end hvad der er sundt der. Men det vil jeg simpelthen aldrig nogensinde ture at udtale mig om, præcis hvor udbredt det er, før at der er nogen, der virkelig har undersøgt det. Og det er jo en af problemerne så, hvor at nogle af de her politisk korrekte, forskellige politisk korrekte synspunkter, de clasher, fordi det er rimelig svært at få lov til at undersøge det, medmindre man gør det med racistiske motiver. Men nu, DR har nogle programmer på vej, eller jeg har sendt dem afsted. Jeg har ikke fået dem set, der bare hedder Jøde, som måske belyser noget af det her. Så vil jeg da sige, at et lille lyspunkt er måske, at netop omskæringsdebatten har givet jøder og muslimer i Danmark et fælles fjendebillede i os, som jo, det kan altid bringe folk sammen. Det er, når man har nogen andre at have. Det er da et lille lyspunkt. Altså, jeg vil sige, at jeg oplever ikke, at der er meget antisemitisme i det her land. Og jeg vil lige sige, at semitter, det er jo ikke bare jøder, det er også arabere. Det glemmer folk. Men glemmer det er, fordi det er sådan et fint, langt ord, i stedet for... Ja. Jeg synes simpelthen, at det er uanstændigt, når det jødiske samfund i deres årlige rapport om antisemitisme nævner kritikken af omskæring. Det er simpelthen uanstændigt. Det er et uanstændigt argument. Jeg er imod omskæring, fordi jeg synes, man skal ikke fjerne rask forud for raske børn. Jeg tænker ikke på jøder. Jeg tænker ikke på muslimer, jeg tænker ikke på kristne, jeg tænker på en baby, der har lov til at sige nej, men som ikke har retten eller magten til at gøre det. Ja. Og det er det, jeg tænker på. Er, og det er du tænker på små børns kønsdele. Mm. Ja. Hver gang. Du fik det til at lyde en lille smule forkert et øjeblik. Men altså, ellers har du ret. Men, klip. Og med hensyn til Israel og Palæstina, Israel, de opfører sig som... det er frygteligt, altså det er nærmest... ligesom Sydafrika under apartheid, der er mange andre ting. Men palæstinenserne, de skulle heller ikke få klogere. Altså Hamas, det er jo deres egen værste fjende. Hvem er Netanyahu dernede? Hvem er han mest bange for? Er det Iran? Er det palæstinenserne? Nej, det er det ikke. Det er de ortodoxe jøder, han er mest bange for. Fordi der er ved at være flest af dem i Israel, og det er dem, der styrer den politiske dagsorden der. Og den kører kun én vej, og det er konflikt. Så det er et meget kompliceret spørgsmål, alt det der. Men jeg opfatter altså ikke, at der er sådan en speciel stigning i antisemitisme i Danmark. Udover at jeg erkender, og det har jeg selv set, altså i tv i hvert fald, ikke? At i muslimske miljøer er der altså der er meget antisemitisme. Det er også dem, der ligesom har bøffen mest med jøderne. Og det oplever de jo nok. Mange steder i Europa, det er jo faktisk vel dokumenteret, ikke? Så på den måde er der, oplever de jo mere i Danmark efterhånden, som vi får flere muslimer ind, og så er der mere blade. Og vi når sådan set den samme konklusion hver gang, synes jeg, eller delkonklusion, det der med, at jamen, hvis kritikken handler om religion, snarere end specifikke religioner, så får vi behandlet alle ens. Hvis nu bare, at regeringen i deres tiltag omkring religiøse foreninger ikke gik efter muslimer, men gik efter dem alle sammen. Og hvis nu vi i omskæringsdebatten taler om dem alle sammen, og det gør vi jo sådan set også, bare man holder det på religion som et generelt begreb,
så er vi ude over det meste af det der. Jamen, det er sådan, at artister bygger bro. Mm-hmm. Ja, men, vi er i princippet lige uenige med dem alle sammen, fordi deres epistemiske grundlag er cirka lige gak og gøjlet. Ja. Jeg ville have sagt lige svagt, men præcis, ikke? Så kan de jo stille sig sammen skulder ved skulder og prøve på at forklare, hvorfor vi tager fejl. Og jo længere de snakker, jo mere lin vi giver, jo mere absurd vil det jo lyde. Og så, vi skal ikke længere tilbage til sommer, hvor der var sket et eller andet dernede. Nogen, der blev bumpet, eller nogle missiler, eller nogle tunneler, eller jeg ved ikke, et eller andet. Det, som vi hørte på i 40 år, ikke? Hvor politiske kommentatorer sidder og siger, problemet her, det er, altså der er nogle tekster, der er 3.000 år gamle, som de lytter, eller 2.000 år gamle, som er dem, der er de gældende, ikke? Det er det, der er problemet. Altså religionen er problemet i det område. Og hvis du tager og spørger en jøde, eller en kristen, eller en muslim, hvad handler din religion om? Jamen så handler den om kærlighed, og den handler om at være godt menneske og være fredelig. Det mest fredelige sted på planeten burde være Jerusalem. Og det er bare moderen til alle konflikter. Og hvem skal komme og løse det? Det skal nogle kristne tosser over for USA. Jeg synes, at alle kort er spillet ud på det der. Altså, det er også en god konklusion til det spørgsmål, som okay. Man nok kan fornemme. Jeg håber, der var svar nok. Så der er maks tid til et spørgsmål mere. Er der nogen, der har et? Spørger vi håbefuldt. Der er herovre. Der er også derovre, kan jeg se på Bjørn. Så vælger bare Bjørn. Skal vi tage ham først? Okay. Men mindre er det Johannes igen, så må han altså nøjes med et. Det var det ikke, det var Jakob. Vi tager det nu. Lad jeg bare spørge om, fordi du siger jo i alt sammen, siger vi lever i Danmark, eller danske lov, som der er efter en borg, som vi synes, der er bedst at leve efter. Det gør de jo også alle de andre. Jøderne gør det samme, fordi vores borg er det bedste borg at leve efter. Kristen er bedst borg, og muslims borg er bedst borg at leve efter. Men hvis vi glemmer den der ekstremisten ud af det, altså i bund og grund, alle borgerne, alle børnene, de siger jo samme ting. Præcis. De siger ikke så meget forskellige fra hinanden, men fortolkningen af det, som det hos vidnes, eller ortodoxe jøder, det er jo bare forskelligt. Hvordan kan vi så komme enes med det her bøger? Der vil jeg understrege Masses pointe fra før. Det er ved at tale om snarere end bogens indhold, så tale om det epistemologiske grundlag for den. Og det er lidt det, man altid skal gøre med for eksempel astrologer. Hvis vi tager den ind. Altså ligesom at sige, jamen det er meget fint, at dit horoskop det passer rigtig godt, og du er k-ærlig, men hvad i hedehule er baggrunden for det der? Hvad er grundlaget for, at det bud på, hvad der skal ske i den her weekend for dit vedkommende, rent faktisk holder? Hvorfor er det, at de der stjerner og planeters placeringer ved din undfangelse har betydning for dit kærlighedsliv? Hvorfor er det, du skal i byen og finde din partner i den her weekend? For det epistemologiske grundlag er der ikke. Og det er derfor, man så kan sige, jamen det er fuldstændig ligegyldigt, hvad der står i den der bog. Det er et himmelråbende skørt gæt. Om det så var fantastisk, menneskekærligt og så videre, så er det et skørt gæt. Er det ikke det? Det er jo ikke sikkert, det er skørt, fordi selv blind høne kan finde et korn, ikke? Altså, så der kan jo være gode ting i det, ikke? Men det er bare ikke, så snart folk sætter det op som en autoritet. Altså, Palæstina, for du tager det der problem, Israel og Palæstina, vi har et land. Jeg får ikke at gøre det for svært, ikke? Jo. Nå jo, men altså, vi har et land. Der er to befolkningsgrupper. Man kunne skære landet midt over og give den ene halvdel til den ene gruppe, den anden halvdel til den anden gruppe. De fleste er enige om, det er den bedste løsning. Den er ikke ideel. Ligesom Indien og Pakistan. De er jo ikke lige store, de to, ikke? Men altså, det er ikke den bedste løsning, men altså, den er, det kan vi ligesom komme frem til. Okay? Men der er lige præcis religiøse tosser nok på hver side til at sige, nej, vi skal have hele landet, for det står i den gamle bog. Okay? Og det er derfor, den konflikt ikke bliver løst. Eller ikke er blevet løst, men det bliver heller ikke løst. Det tror jeg ikke på. Godt. Så vi stopper podcasten ved den samme morale som altid. Vi har fat i den lange ende. Vi har ret, de andre tager fejl. Vi har ret, men det er desværre. Glædelig fucking jul. Og tusind tak, fordi I lyttede med den her gang. Vi tales ved det nye år. Absolut. Og så vil jeg lige rundt den sidste... Hvad skal vi kalde det? Gudløs torsdag er her.
Det er en lille overraskelse, og det bliver sikkert pinligt og alt muligt andet, men vi har tænkt os at spille et julesang. Skal jeg synge den her, Søren, eller skal jeg tage den der? Okay. Ja, jeg har tænkt mig at synge lyden, så bare rolig, den er ikke særlig lang. Og jeg skal lige sige til jer alle sammen, at det er faktisk første gang, jeg nogensinde synger en julesang. Så bear with me, hvis jeg bliver forrørt af mine egne følelser. Ja, og vi skal lige huske, at det er for alle os til alle jer, og tak for i år. Håber at se jer næste gang. 10. januar, gæster bliver offentliggjort senere. Og ja, med disse ord vil vi dedikere den næste sang til den her højtid, hvor alle familier over det ganske danske land mødes for at samles og være sammen om at drive hinanden til vanvid. Fuck Christmas. It's a fucking waste of time. Fuck Holly, he's just out to get your dime. Fuck Santa and fuck Ivy and fuck all that mistletoe. Stupid fucking Christmas songs everywhere I go. And those big fat bloating bastards all going ho ho ho. It's fucking Christmas time again. Fuck Christmas. It's a fucking Disney show. Fuck turkey. And fuck all that fucking snow. Fuck reindeer and fuck Rudolph with his stupid fucking nose. Fucking sleigh bells ringing everywhere I fucking go. Fuck stockings and fuck shopping. It drives us all insane. Go tell the elves to fuck themselves. It's Christmas time again. Glædelig jul fra jeres sidste selskab. Det er jo her. Svorte sidste. Tak.